Gå på, Vahid! Gå på! Gå på! Prøv nu lige at kigge op og dirigere, Christian! Kom! Lange! Ej, Erik. Ikke bare smid det væk. Kom, du skal finde en mand! Kom! Hold Christian, jeg kører! Hold fart! Kom! Hold fart! Kom! 2 mod 1! 2 mod 1! Knæ! Christian støtter ham. Erik, klem ind! Erik, klem ind! Kom, Vahid! På krop! På krop! På krop! Lange, kom nu! Støtte, Vahid! De støtte! Thomsen! Niklas, Nej! nej! Bjørk, kom lige hurtigt her. Du spiller bak der, hvor det starter. Kom hurtigt over. Ja, kom hurtigt. Kom, Thomsen. Rolig! Rolig! Vi kan også spille bandepistol. Ja. Og nu Bjørk! Kom, Erik! Ja, kom, Jonathan, det er dig. Prøv lige at komme tæt på Kom, Christian! Olesen langt ud. Olesen langt ud. Victor! Rigtigt, du har ham en løb på. Dejligt. Christian, Nej. Mathias, rolig. Du er helt alene. Prøv omkring. Mathias, husk lige at orientere dig, før du gør noget. Så får du ud af det. Vend. Skal vende spillet. Vi skal finde en mand. Vi er nødt til at have en mand. Kom. Erik og Olesen ned på linje. Olesen ned på linje. Jonathan, husk at kalde ham ned. Christian Olesen, falde, ned på linje med Jonathan. Bredde. Christian Olsen, side, helt ud side. Træk ind, Christian. Ja, Olesen, bredde, så du kan se banen. Vi skal kunne spille på dig. Ja, vi gør det færdigt. Ja. Christian, søg det.
Stoffer! Der var ingen vind overhovedet. Her var det en kold vind. Den trak godt nok en kender. Satan, den trak der. Men sagde, de fik den i olie. Det spiller så her dagen. Det var skønt. Ja, det er jeg tror træerne, og så kan de ikke blæse med sne derfra. Det er fordi, det kommer vinden, den kommer modsat vej. Og så kan du ikke... Hvis jeg nu står på 2 steder. Har du allerede... Ja, altså, det er det eneste. Ja, fordi nu ligger... Vi har 6'er. Ja, vente. Kom, Erik, bredde, Erik, bredde. Nej, den har den tager. Du skal ikke. Der er halvleg.